think about it, don't do much often. And that's how we like it. Never time for fight. And if we do, you know it's quick to make up. Er det, det var dig, der kaldte mig det der flip noget? Nej. Gå til flip-flops. Ja, hvorfor kalder du mig det? Det kalder jeg da heller ikke. Jeg skrev bare Gucci flip-flop. Flip, det er jo klipklopper. Åh, oh, okay. Flip-flops er klipklopper. Ja, det giver mening. Kan man, kan man få sådan nogen? Det ved jeg ikke. Altså med Gucci? Kan du sikkert godt. Koster nok til hvide ud af øjnene, du? Ja, hvis ikke det hvide ud af begge øjne. Det skulle da også det, jeg sagde, mand. Ser du ikke øjet? Ja, jeg sagde øjnene nye. Nå, nå, nå. Nå, nå, nå. Kan du bare stå her, så går du ud, eller hvad? Nej, nej, jeg skal lige have min bil. Ah, okay, okay. Hey, hey. Right. Vi skal bare have... Skal du bare have en blætermenu, eller hvad? Bare to blætermenuer, tak. Ved du hvad? Jeg skal... Jeg er pisse sulten, men jeg skal have tre menuer. Okay, så en blætter til dig, og, og hvad? Ja, og tre blætter til mig, menuer med chokolademilkshake. Okay, er det så i stedet for cola? Ja, tak. Det er fandme i orden. Sådan der, Max. Mange tak for det. Det var sgu så let, du. Belærer du lige gad at åbne det, det sætter jeg stor pris på, mand. Jamen, selvfølgelig. Sikker, mand. Vi snakkes, ikke? Ja, det gør vi. I må hygge, jer. Max? Ja, hvad så da? Kan du lave det til fire bliter, og jeg betaler? Yes. Væk fra den gas. Jeg må ikke betale, Max. Jeg får kredit af TJ. Jeg er sgu ligeglad ved, når vi taler, hvor der kommer penge i kassen, du. Ved du, ringer Max, hvis han ikke betaler, han laver et eller andet scam på dig, så skal jeg nok overføre til dig, det ved du. Ja, det går da. Hvad Luna, der bliver man ikke sulten af at være sådan en Gucci-dame? En Gucci... eller vil du heller have, jeg skal kalde dig en klip-klop-dame? Max, det kaldes spiseforstyrrelse. Det er sådan noget Gucci-dame. Jeg har sgu da ikke en spiseforstyrrelse. Det er altså bulimi. Det er noget helt andet. Ej, bulimi, det er, hvor du går og knækker dig efter hvert år. Det ved jeg ikke engang, hvad det er. Ja, det er ikke så sådan noget, så holder man sig slank. Her kommer han vej. Tog han min mad, eller hvad? Ja, ja, han tog sgu alle sammen, du. Han tog hele lortet, det er fedt, mand. Så vil jeg gå ud og få min mad, hvis han ikke er kørt. Yes. Ja, var en god dag, ven. Ja, lige mod. Hold, Max. God dag. Hey, hey. Skal jeg færdig sådan en tow trucker, eller hvad fuck det hedder der, som kan flytte den der bil, jeg købte af Machna? Fordi jeg kunne godt tænke mig at komme ud og køre i den. Jeg gider bare ikke... Det er typisk mig, hvis det er, at jeg kører den lige 100 meter ind på sådan en landevej eller sådan noget, og så stopper politiet mig, og FBI kommer efter mig, og AKS og alt sådan noget der. Det er lige... Det er løgn, mand. Nej, det gik vist med en 110, det der. Du kan sgu da godt holde stille ud på motorvejen, mand. Selvfølgelig kan jeg det. Skal jeg køre dig ind til hospitalet eller et eller andet? Nej. Kører du bare med dine 300 km i timen, hvor du skal hen. Hurtigt. Skynd dig. Hvor kom jeg fra? Det var noget med, at man ikke skulle holde stille ud på motorvejen. Nå nej. Jeg kom fra den der bil, der uden nummerplader på. Kan så godt tænke mig at køre lidt i den. Hej, Jamil. Ah, what's up, Max? Hvad fuck er det der for noget? Ah, that's go-karts, my friend. Er du galt lige fede? Ah, they are pretty fun to drive, my friend. Jeg vidste sgu da, kan han have sådan nogen. Ah, plenty. Det må sgu være en kvinde, der kører. Hej, Max. Ja, hvad så der? Hvad er det for noget, du har fået på armerne der? Nogle fede armbånd, du har på. Ja, det var nogen, jeg fandt ned på fortorvet her. For helvede. Har du vasket? Nej, det har jeg sgu ikke gjort nu. Ja. Du ser... Ole, kan du så ikke give... en GPS? Jo. Er jeg også efter ham, eller hvad? Ved du? Er jeg også efter ham? Hvad så, Kendrick? Hvem er ellers? Alle, tror jeg. Har jeg set, der er en kvinde ude at køre derhen? Ja. Hey! Hey! Men ja, du må godt lige give besked, hvis du ser. Det var det, jeg sagde, Luna. Den person, der er derovre kørende, det skal jeg nok. For det, Max, så vil vi lige snakke bedre. Ja, ja, hurtigt. Adriano kører værre end mig. Altså, nu gider jeg ikke se på det der med. Det kan da ikke være rigtigt, mand. Prøv lige at lade være med det pis der.
Hallo, gider du godt lade være? Du kommer jo kraftigt med ingen vejen, mand. Nå, så er det derfor, der sidder slet ikke nogen i bilen. Jeg troede, det var en kvinde, der kørte. Så er det bare ingenting. Ej, det er løgn, mand. Kan jeg så ikke låse min bil op, fordi jeg satte mig ind i det der henne? Hey, hvad så, Max? Hey, hvor er du henne? Jeg lige været nede i havnen. Nå, okay. Det er fordi, du ved godt derhen, hvor I så mig, ikke? Ja. Mine nøgler til bilen er gået i stykker, så jeg vil høre, om jeg kan låne dit batteri fra din nøgle, hvis det er. Selvfølgelig. Jeg er lige om to. Åh, fedt, mand. Tak for det. Hej. Åbner du køleskabet? Den kan starte. Jamen, den kan godt starte. Jeg kan bare ikke låse den op. Så er der ingen grund til at åbne. Det er fordi, jeg satte mig hen i bilen derhenne. Jeg har lagt den her. I har ikke fundet ham, eller hvad? Nope. Kan I snakke med ham, eller skal han have tæsk? Han skal skydes. Åh, fedt. Så hygge jeg. Jeg skjuler alting her. Altså, han skal dø. Nu har jeg sgu lige lyst til at have bilen i hvid. Så er det heldigt, at det ikke er så dyr. Og der er sgu nogen, der skyder. Hvad så, Kendrick? Skal du med? Ja, hvad sker der? Altså, det sker ikke så meget. Hvad, er det jer, der har købt den der bygning derinde ved siden af vaskehallen? Ja, det er selvfølgelig det. Jeg var inde og kigge hen ad vinduerne. Altså, ikke fordi jeg skulle snage eller sådan noget. Jeg skulle bare lige se, at jeg kunne se, der var et billigere bord og sådan noget der. Det ser fedt ud. Ja, vi har ikke købt det endnu, eller det er til os, men der er lidt problemer og sådan noget med det, men Ja, okay. Ja. Ja, men jeg håber da på at få en invitation på et tidspunkt, når jeg købte 100, det. 100, yes. Hvad hedder det? Jeg tror, Davis han er i gang med, jeg tror han har lavet nogle beats. Okay, fedt, mand. Ja, jeg skal bare lige sætte dem sådan noget. Fucking fedt bil, du har. Ja, tak for det. Det er sgu da dig, der arbejder derovre på det der sted der. Ja, på en burgershot. Hvordan fanden har du brugt til sådan en der? Vi har haft overarbejde sådan rimelig tit. Mm. Så er jeg også chef dernede. Er du chef? Er det ikke kommet der den anden der? Jamen, vi har to. Vi er to. Og I ser stadigvæk ingen medarbejder? Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg skal lige høre om der er blevet ansat sidst. Jeg har ikke hørt så meget fra ham. Det er fordi, jeg har været over at spørge ham den anden der. Men han sagde, at I ikke gjorde. Det var, ja. Åh, ja, okay. Og så passer det sgu nok meget godt. Jeg oplevede noget sådan rimelig creepy her før i dag. Jeg står han på lageret ved at putte weed i poser. Og så lige pludselig, så er der en, der står ude og banker på døren. Og så tænker jeg, det må være mig, der hører forkert. Men så går jeg herhen og kigger ud af døren. Eller, hvor er dørspionen, ikke? Sådan her. Og så går der en rundt derude. Og så kører han afsted i en taxa. Tænker jeg så lidt, hvad fuck? Hvorfor kommer han herhen? Hvordan kender han sted? Hvad sker der? Jeg bliver helt bange og forvirret. Hvad så der? Hey, hvor er du henne? Jamen, jeg står ved mit lager. Er du alene? Ja, hvorfor? Det er fordi, jeg skal spørge dig, om du kender en person, men det skal helst ikke komme ud. Om jeg kan hvad? Kender en person? Nå, bare spørg løs det. Mand, sort vest, jeg kører på gul motorcykel, har en kammerat, han hedder Thomas. Det ved jeg sgu ikke, altså jeg kom til at køre en ned i dag på motorcykel. Ja, uden noget mærke ryggen, korrekt? Det tror jeg sgu ikke, han havde. Det lagde jeg i hvert fald ikke mærke. Meget sur og meget hurtig. Ja, det gjorde han i hvert fald, men det var hans egen skyld, han holdt stille på motorvejen. Ja, og han sagde bare, han gav dig skylden, ikke om? Jo. Ja, godt. Så er det samme. Jeg tror, jeg ved ikke, om det er ham, men det er nemlig ham, og vi også... Det var ham der fra Drag Race i går, var det ikke? Jamen, jeg synes bare, ham fra i går, han havde sådan noget længere hår. Jamen, du fik ikke hans navn? Nej, det gjorde jeg ikke. Han sagde bare, at jeg skulle fise af. Så sagde jeg til ham, du kan sgu da ikke holde stille ud på motorvejen. Det kan jeg da godt, siger han. Ja, sjovt. Nej, det er nemlig fordi, at der er... Nej, bror, det er ikke noget, der interesserer dig. Jeg bare, du ved, altså, de der gutter der, de virker bare til at være meget friske i det.
Ja, jamen jeg lagde godt mærke til ham der i går, han var formiddag ved pisse hammer i irriterende, mand. Du skal i hvert fald have tak, jeg ved godt, det var ikke lige det, men... Ja, det, jeg ved sgu ikke, det hjalp mig i hvert fald lidt, det der. Ja, jamen det er sgu helt fint, du ringer bare. Hvad så der? Åh, skidt det, Max! Ja, ja, skidt det, mand. Er det egentlig en dude, der har smadret ind i dig, eller et eller andet fuck modigt, og har spillet smart? Ja, altså, jeg kom også kørende ud på motorvejen, så var der en, der holdt stille derude, så kom jeg til at køre ind i ham. Altså, fordi han holdt stille. Så ja, selvfølgelig. Så siger han til mig, jeg skal bare fuck af. Så siger jeg til ham, du kan sgu da ikke holde stille, mand, ude på motorvejen. Og han blev røvsur, mand. Men hvorfor spørger du? Bare lige noget, jeg har hørt. Ja. Ja, ja, du er en... Var det en bike, eller hvad? Ja, ja. Da han er vel ikke noget rygmærke på. Nej, det tror jeg, det lagde jeg i hvert fald ikke mærke til. Okay, så hvis du vil snakke med ham, så siger jeg lige til, hvis jeg siger ham med et eller andet. Jamen, jeg skal ikke snakke med ham, altså det gider jeg ikke. Han sagde bare, at jeg skulle fuck af, og så kørte jeg, jeg tænkte, det gider jeg sgu ikke blande mig i. Det er bare sådan en idiot. Ja, ja. Men okay. der var en i går til sådan noget event, han havde kørt ind i nogen fra Nomad, deres biler. Gjorde han det? Ja, det gjorde han. Jamen, jeg så godt lige teksten, du har skrevet, den var faktisk syg nok. Åh, det går da her. Ja, ja. Yes. Jamen, jeg håber lige, at han sender de der beats snart, men... Ja, ja, 100. Hvad fanden sker der, for at der er to, der ringer til mig inden for 5 minutter og spørger om det samme? Jeg ved ikke, om jeg laver sådan noget forsikringsfilm eller sådan noget. Hvad laver? Jamen, hallo. Hvad så der? Hvad så? Hvad sker der? Hvorfor holder du stille ude på vejen? Det ved jeg ikke, hvorfor gør du? Jeg skal bare tjekke, om du er okay. Ja. Hey Max. Leder I stadigvæk efter ham der? Nej, vi har fat i ham. Så skulle du lige ringe til mig. Ja. Tak for det. Så jeg skulle lige modtage 60.000 fra Magnus. Jeg skulle ind til åben med Burger Shot der, men så ringede han og sagde, jeg skal lige bruge 1.000 poser. Men jeg skulle ikke høre noget nyt om ham der rockeren, eller hvem fanden det var, der holdt ud på motorvejen. Som der var flere, der snakkede om, at han var irriterende. Jeg har ikke hørt noget mere om det. Så jeg tror lige på et tidspunkt, jeg prøver at ringe til Kendrick eller Felix lige at høre, hvad... Og jeg kan egentlig også prøve at høre Magnus om det, nu når jeg ser ham her. Og han var lige der, du. Hej. Hey, hey. Hvad så? Kører det? Hvad så? Det kører fint. Jeg fik lige ved, der var lige noget ting, der skete der på vognen, så jeg skal lige... Der skal jeg nok op af. Og ja, så må du hellere skynde dig. Det ligger i bagagerummet, som ligger altid. Ligger det bare der? I orden. Men hvad, jeg har ikke hørt noget fra det der med Felix, han ringede til mig i går med hensyn til, ja, til en eller anden, der var irriterende, der kunne godt lide at snyde folk. Nej, det har vi ikke hørt mere til, nej. Ah, okay. Det er lidt sjovt, Kendrick, han ringede til mig lidt efter, så sagde han, har du hørt om ham der kører rundt og kører ind i folk og sådan noget? Var det ikke ham der skrev på Twitter alt muligt mærkeligt? Det kan jo godt passe, det var det. Ja, nå. Du må hygge dig, jeg ringer nok igen på et tidspunkt. Ja, det er i orden, jeg har flere tusind, så bare ring. Ja, det er i orden. Ses du. Yes. Only time you lie is when you lie on me. Be my forever, baby, come ride my wave. Hop a new baby and slide my way. I play to catch a baby, just slide on me. Only time you lie is when you lie on me. Be my forever, baby, come ride my way. I get you in the bed, we don't do much talking. Come to think about it, don't do much talking.